Og jeg har stjålet hans Simon Nielsen channel. Ja. Ja, jeg har simpelthen fået en gæst med i dag. Yay! Jakob, det var så ikke dig. Nå, men vi har nogle fidget spinnere her. Nu kunne jeg godt komme med. Og kom med herned. Hallo, Jakob og mig, vi har også lige lagt sådan en video op med fidget spinnere. Men Prøv at komme herned, så kan jeg lige vise jer. den var ikke særlig god. Ja, jeg kan lige komme. Kom lige nu, Vita. Sådan. Prøv at se. Så prøv at se. Her kan du se, hvor god jeg er til det her at stable. Kan du gøre det der? Jeg kan ikke lave træ. Og så skal jeg lave træ. Nej, så er vi simpelthen kommet hjem fra Paris. Ja. Prøv at se. Vi er tre. Jakob, prøv at kigge. Hey, husk nu at shout-out til ham der. Han hedder Saki J. Gå hen og se Saki J's channel. Mig og vi tre, vi bor faktisk i byen sammen. Og så Anton er Kapper her. Jeg var den stejse. Ja. Okay, klar. Og så er den gamle TTG og Asterswag. Den skal du også tjekke ud. Du har sgu ingen video på det. Ja, jeg har. Jo, jeg har en anden en. Men det samme TTG og det der. Den skal du ikke tjekke ud. Nej, nå, men lad os nu komme i gang med det her. Anton, vil du holde kameraet? Ja, jeg har da kameraet. Nej, hen mod Simon. Ja. Simon! Nej! Tig stille. Hold kameraet her hen mod. Ja. Så skal I lige se nogle skills her med de her Skills? Ja. Og vi er faktisk simpelthen... Jeg er god til den. Har jeg sagt, at vi kom fra PP? Nej. Fra... Wow! Ja, fra Paris. Men heller vi viser dem lige, hvor seje alle ser ud. Se her. Den her. Nu kan jeg lige blære til dig, Asta. Jeg har fra fidget spinners. Ved I hvad? Nu stabler jeg dem lige. Er I klar? Den må lige holde den. Du sagde, vi ikke må bruge den godt nu. Det må jeg. Det er min. Wow. Det er jo ikke så godt. Hey, bare prøv at spænde alle de der på gulvet, så vil det se sejt ud. Prøv bare at spænde alle de der ting på gulvet. Prøv lige at stoppe jer, du. Og så går den sidste galt. Hvis han får 4, er det... Prøv at spænde alle. Prøv at spænde alle hernede. Bare lad være med at stable. Så er jeg med. Er der nogen, der vil filme? Ja, jeg filmer bare. Og jeg har faktisk stadig min selfie-stang. Det er faktisk dejligt. Prøv at se nu. Prøv at se sådan. Nu skal det her, det kommer til at se sejt ud. Man skal bare have et øje inde i midten. Se hvor så det der ser ud. Og det er et trick, du skal lave derhjemme. Det næste trick. Hvis jeg de her det her, som I nok har, så... Forresten, det der trick, det hedder Illuminati-trick. Det her, det hedder stable, det her og trick. der er, hvad hedder det, I kan gå Du ned. stiller den. I kan gå ned i beskrivelsen og skrive, nej, I kan skrive, om I gerne vil have nogen, så jeg kender godt en hjemmeside, hvor I kan få dem, den hedder Wish. Men hvis... I kan lige beskrive Men jeg skal lige vise jer et trick. I kan sige noget i beskrivelsen, hvis I vil have flere af de her videoer. Det første trick, nej det andet trick, det hedder stable. Men der skal jeg, det laver han. Prøv at filme herned. Jeg kan kun lave 2 stablemænd. Det er hvor man gør sådan her. Jeg kan lave 3. Hvor man gør sådan her og gør sådan her. Ja, så stabler man bare. Og det sidste trick, det er hvor man gør sådan her. Med 2. Og så gør man sådan her. Okay, nu stopper den. Men det var de tricks, vi havde. Og så går vi videre til Simon igen. Ja.
Hvis I kunne lide den der dårlige video, som vi bare lige... Det var bare lige fordi, jeg ikke har lagt en video op i 3 dage. Så vil jeg bare lige lave sådan en dårlig video her. Men hvis I husk at subscribe og give den et like. Hvis I kunne lide videoen, så subscribe og abonner. Husk at abonnere det. Vi ses. Hej hej. Til næste video.